En dag uden træning er en dag uden mening for mig. Jeg holder meget af at træne. Jeg holder meget af den udfordring, det er dagligt at skulle levere sit bedste i sin træning, velvidende at det er altafgørende for, hvilke resultater jeg vil komme til at høste længere hen på sæsonen. I 2011 lykkedes det mig at blive Danmarksmester på Ironman-distancen ved Challenge Copenhagen 2011. Siden min DM-titel i 2011 har jeg fortsat intensiveret min træning, og i 2013 er min mål at vinde VM ved ITU's langdistance VM i Belfort, Frankrig. Kendetegnet for triathlon, det er jo den her personlige udfordring, som uanset hvilket niveau man dyrker triathlon på, hele tiden er til stede. Udfordringen ved at få den daglige træning gennemført, udfordringen ved at sætte sig op til race. Træning er meget individuelt, men som hovedregel så kan man i hvert fald sige, at kontinuerlig træning er det første punkt. Man bliver nødt til at træne kontinuerligt for at undgå skader. Kontinuerlig træning er super vigtig for at opbygge den base, der skal til for at dyrke triathlon. Derudover så er det utrolig vigtigt, at man spiser godt, man spiser meget, man spiser sundt. Det er især med et træningsprogram for mit vedkommende på 25 timer plus om ugen, så er det utrolig vigtigt, at jeg er bevidst omkring, hvad jeg spiser, men også at jeg ikke sulter mig selv og tænker for meget på min vægt. Det er vigtigt, at man har overskud til at restituere fuldt ud, sådan så man undgår skader i løbet af sæsonen. Det, der motiverer mig mest i min træning, det er, at jeg har et mål for enden. Så den træning, jeg laver i dag, giver mening. Uden det mål for øje, vil jeg have utrolig svært ved at skal sætte mig op til at træne dagligt. På en gennemsnitlig træningsuge vil 70% af min samlede træningstid ligge på cyklen. Cyklen er det sted, hvor man kan opbygge mest form med mindst risiko for at blive skadet. Og samtidig så giver god cykelform også en god grobund for en god løbepræstation på dagen. Løb er som disciplin relativt risikofyldt, og derfor så vil en stor mængde løb øge risikoen betragteligt for at få skader i løbet af en sæson. Samtidig så vil en god løbeform nødvendigvis ikke manifestere sig i en god cykelpræstation, tværtimod. Og derfor er det vigtigt som triatlet, at man først og fremmest er skarp på cyklen, før man kan begynde at drømme om at præstere godt på løbet. I 2012 blev jeg kontaktet af Rasmus Henning, som var ved at starte TriNordic op, og jeg var så heldig at få mulighed for at være med i den opstartsproces, og er i dag medejer af TriNordic. TriNordic er en skandinavisk triathlon-virksomhed, som sælger high-end produkter til triathlonfolket i Danmark, Norge og Sverige. Derudover arrangerer TriNordic en række events, løbe-events, training camps med mere. Selvom TriNordic er et forholdsvis ung projekt, så har TriNordic allerede nu startet det første danske professionelle triathlon-team, Team TriNordic på benene. Det bærende element i TriNordic, det er passionen for triathlon, både hos Rasmus og mig selv. Vi brænder begge to for triathlon og har dyrket det i mange år til sammen. Og der er ingen tvivl om, at vi begge to ønsker at bære triathlonsporten fremad i Danmark. Triathlon er i den grad min livsstil, og det vil det altid være.